Korte brøker ved at dividere med det samme tal i tæller og i nævner. Så hvis vi nu har en brøk, der hedder A delt med B, så kan vi forkorte den med tallet K ved at sige A over K i tælleren og B over K i nævneren. Hvis vi ser på et taleksempel, så kunne vi for eksempel have brøken, der hedder 2 sjettedele. Den her brøk kan vi forkorte med 2, fordi 2 går op i både tæller og nævner. Så vi kan altså skrive det som 2 delt med 2 over 6 delt med 2. 2 divideret med 2, det giver jo 1. 6 divideret med 2, det giver 3. Så 2 sjettedele er altså det samme som 1 tredjedel. Ser vi det grafisk, så har vi den her lagkage, som vi skal have i sjettedele, så derfor deler vi den i 6 stykker, der burde være lige store. Vi har 2 af de her sjettedele, det vil sige, for at markere 2 sjettedele, så skraverer vi 2 af de her områder, eller 2 af de her dele, sjettedele. Nu vil vi gerne forkorte med 2, så jeg tegner den lige igen. Det svarer altså til, at vi, når vi forkorter med 2, så vi gør altså vores sjettedele her, gør vi dobbelt så store. Altså hver sjettedel skal lægges sammen. Altså 2 og 2 skal lægges sammen. Det vil sige, at det svarer altså til, at vi fjerner de her linjer. Og det vi så har tilbage, når de her linjer de er fjernet, det er jo så, at vi nu har den i tredjedele, og vi kan se, det er jo det samme areal, der er blevet skraveret, det er bare ikke delt op. Så derfor kan vi også se grafisk, at 2 sjettedele altså er det samme som 1 tredjedel.